Derude ved kanten til der mega gris. Ja. Jeg er klar. Kom nu. Jeg er klar. Hit it. You will hit the good. Bevæg dit scope en lille bit smule ned og en lille bit smule til højre. Så er du lige fuldstændig centret. Ram du! Helvede. Nej vel. Helvede. Nej. Nej, ikke det. Oh my fucking god. No! Oh, Jesus Christ. Oh my god. Helvede. Oh my god. Det er nu ånden næsten, så jeg kan se det. Oh my god. Oh my god.